Velkommen til TV Vision. Vi vil gerne fortælle lidt om aktier, fordi det er ret vigtigt, at man investerer i aktier af hensyn til virksomhedens drift. Og vi vil gerne i kontakt med nogen, der vidste noget om det, bankfolk, sparekassefolk, investeringsfolk. Ingen har turet medvirke eller sige noget, og det er på grund af alle de problemer, der har været med hvidvaskningsloven, som er kommet nu og strammet rigtig meget op. Men vi har allerede nu lavet lidt, og så har vi investeret på 100 kroner i nogle aktier, og det har givet os mulighed for at deltage i Harbos generalforsamling. Det var meget interessant at høre om det. Men det vi kom efter, det blev noget helt andet, fordi virksomheden er 136 år gammel, og den er familiedrevet og drevet rigtig, rigtig godt. En spændende virksomhed, Harbo i Skælskør. Ja. Efter 39 år, så skal du til at støvsuge derhjemme. Hvordan bliver det? Jamen, det bliver da sjovt. Altså, jeg er da meget glad for, at efter så meget arbejde, at jeg får nu frigjort den daglige dag, så læs jeg kan være med til at have et andet familieliv. Altså, passe på mine familie og mine børnbørn osv., ikke? 136 år er bryggeriet gammelt. Hvem var det, der startede det? Det var nogle aktive folk i Skælskør. Det var tre forskellige familier. En familie hedder Lutz og så Harbo. Og de har startet det i sin tid. Og nu er generationerne fortsat, og et af dine døtre skal nu overtage direktørposten efter dig. Hvordan er hun blevet skolet? Jamen, hun har jo været med i alle de år. Hun har været med i 15 år i bestyrelsen, og hun kender jo firmaet ind og ud, kan man sige, ikke? Og hun er jo fuldt med, hvad der foregik på Harbos Bryggeri i alle de år. Og nu har hun jo også dygtigt gjort sig på mange områder, på bestyrelsesarbejde osv. osv., ikke? Og hun har haft sin egen forretning, hun er forretningskvinde, så hun har jo kæmpet selv i 15 år med sin egen butikskæde, som hun har haft. Så, hvad var det for en butikskæde? Det var nogle modebutikker i Hellerup, hun har haft to stykker. Og den har hun arbejdet med sammen med sin mand og bygget op fra nul til en meget, meget flot virksomhed. Jeg er vildt imponeret af folk, der kan styre en virksomhed med 600 medarbejdere og så eksportere til det meste af verden. Hvad er det, der gør, at det går så godt for jer? Jamen, vi har været innovative. Vi har udviklet hele tiden nye koncepter, nye produkter, og som jeg var inde i også på generalforsamlingen, vi har noget her på vores ingrediensområde, har vi altså bevæget os ud i nogle helt nye emner, chokoladeindustrien og alle mulige forskellige brødtyper har vi lavet ingredienser til, og så mange forskellige produkter. Også for alkoholfrit øl har vi udviklet nogle specielle produkter, som vi sælger som ekstrakt ud i verden, og så laver man alkoholfrit øl af det. Så det er sådan helt nye processer, som vi har været med til at udvikle. Og det alkoholfri produkt, det udviklede jo 20 år før det var moderne. Jamen, det er jo rigtigt nok. Det gjorde vi dengang, men i dag er det jo inde, og derfor har vi også en rigtig, rigtig god mulighed i dag at arbejde videre med det projekt. Men Bernd, det er ligesom om, I går imod udviklingen, fordi alle økonomer vil sige, 1000 vareprodukter på hylden, det er virkelig meget, og nogle af dem går ikke så godt, og andre går måske lidt hurtigere. Vi har jo også arbejdet på at få nogle af de svage solgte produkter væk, så det sanerer de også nu. Altså det kigger de på, vores nye folk og så videre, så tager vi nogle ting ud. Men det er altså nogle forskellige varenummer. Det er ikke forskellige varer, men altså varenummer med nogle forskellige etiketter på og så videre, så videre. Det kan være den samme øl, men bare med mange, mange forskellige etiketter på. Hvis man sælger til Kina, så er det en etiket. Når man sælger til Rusland, så er det en anden etiket og så videre. Så det er derfor, man skal have mange forskellige varenummer. Jo, men hvis man har en speciel vare så, til en eller anden land, så må det jo så give flere afsætninger, flere varer, fordi man har et specielt produkt, ikke? Jo, men altså, det er jo mere kompliceret, når man distribuerer så mange forskellige lande. Det er meget kompleks, og derfor
skal vi kigge nøje på, hvad for nogle produkter vi skal sætte på også i fremtiden. Hvad er det, du talte om FN's verdensmål? Hvad er det, I vil gøre med det? Jo, men vi skal jo være med i trenden. Vi skal være troværdigt. Vi skal sørge for, at vi ikke bruger for mange energi. Vi skal arbejde med vores virksomhed, således vi er med på den ordning, som hvor vi bliver troværdig virksomhed, så man også har den vinkel med på vores beskrivelse af vores aktiviteter. Der er en præsident, der har udskiftet vodkaen med jeres bjørnebrug. Nej, men altså det var ikke sådan jeg sagde. Jeg sagde bare, at Angela Merkel, når hun er ude og rejse, så ved han, at han er meget glad for tysk øl. Og da vi laver, og det er præsident Putin, der er glad for tysk øl. Han er glad for tysk øl, men det er ikke vores. Jeg praler ikke med, at han drikker vores øl, vil jeg sige. Nej, okay. Men du praler med noget andet, og det er jeres malteekstrakt. Det er verdens bedste. Jamen, det er et fantastisk produkt, som er en meget stor spektrum af produkter, vi laver til de forskellige fødevareindustrier. Det er til drikkevarer, det er til chokoladeindustrien, det er til, ja, til bolsjeindustrien, til brødindustrien, som køber vores produkter. Og vi har en udviklingsafdeling, som arbejder rigtig, rigtig tæt sammen med de forskellige fødevareindustrier og udvikler produkter sammen med dem. Der var nogle af aktionærerne, der ikke var tilfreds med de sidste 4-5 år, hvor det er, at udbyttet har været mindre og mindre. Hvad er det, der er gået galt? Jo, men altså, det er jo den fase, vi har været inde i, hvor vi skal udvikle os på en anden måde, og derfor kommer der nye kræfter ind, og det forventer vi, at vi bliver også mere stærkt i vores indtjeningspotentiale. Vi udvikler, men vi skal også tjene nogle penge, flere penge. Og vi er jo glade for, at I udvikler, fordi det betyder flere arbejdspladser. Jamen det er jo det, vi skal sikre. Vi skal jo sikre arbejdspladser, og derfor har vi altså også en fantastisk medarbejderstab, hvor vi udvikler vores medarbejdere, vi skoler dem, og vi sender dem, så de føler sig rigtig, rigtig godt tilpas, og det er højkompetente folk, både i Danmark og i Tyskland. Og det er faktisk derfor, vi står foran de to hænder, som du, eller I firmaet praler af. Jamen, det er prins Henrik, min gode ven prins Henrik, som har givet os den mulighed at sætte det her op, og det passer til vores ånd. Vi har noget, der hedder Harbo-ånden, hvor vi arbejder hårdt, og vi har hjertet med. Og I er kongelig hofleverandør. Det er jo imponerende. Jo, det har vi været i mange år. Ja. Hvordan ser udviklingen ud i fremtiden? Fordi aktionærerne vil godt have noget udbytte, men ud af 1 milliard er der 5 millioner i overskud. Kan man forøge det på en eller anden måde? Jo, men vi arbejder jo alle sammen på at vil øge vores indtjening. Vi har en god cashflow, kan man sige, men vi har store afskrivninger, fordi vi har lavet store investeringer, så vi har rimelig store afskrivninger, og derfor har vi så vi har en god cashflow, men vi skal også have nogle penge efter skat og forskat og efter skat. Det er det, vi arbejder på. Men der kan man vel sige, at aktionærerne og samfundet har ikke samme interesser. Aktionærerne vil have udbytte, og samfundet vil have udvikling. Jo, men altså, det var, at vi skal sikre os. Altså, vi skal sikre os af, at vi også i fremtiden eksisterer, og derfor har vi haft behov for store investeringer. Men nu laver vi ikke så meget investeringer med de aktive, på den aktive masse, men mere investering i markedsføring, og således, at vi vil varetage interesser omkring vores egne mærker, således at vi får noget mere for vores varer, og derigennem også en større sikkerhed i fremtiden. Bernd, hvordan bliver det efter 39 år at have arbejdet 24 timer i døgnet, lige pludselig og skal hjem og støvsuge og spille golf for hvis man ikke? Jamen, det, man siger, at man skal lige vende sig til det. Jeg ved ikke, om jeg kan vende mig til det, men jeg må gøre en indsats. Men jeg har nogle aktiviteter på siden af. Jeg har nogle bestyrelsesposter, og så har jeg jo landbrug, både i Danmark og i Tyskland, så det vil jeg gå mere op i fremtiden. Det at investere i aktier, det betyder både op- og nedgang. Det at være iværksætter, det betyder både opgang og nedgang. Morten Strunge, han har prøvet begge dele. Hele familiens værdier, de røg med et konkurs.
De var godt nok fælles om det, men det var Morten Strunge, der var den største synder. Han er senere blevet millionær rigtig mange gange og har etableret en masse virksomhed. Der er en bog, der er skrevet om ham, Morten Strunge, og det vil jeg anbefale jer at købe, fordi den er rigtig spændende, og den er god at forstå på, hvordan mange mennesker de kan komme galt et sted.